Mere end 270.000 hjem i Danmark bruger kosangas. Det vil sige cirka en tredjedel af samtlige husstande. Her kommer de tomme kosangasflasker til fyldestationen, og via transportbånd føres det ind i fyldehallen til fyldekarusellen. Her står en mand parat til at sætte fyldestutsen ned over flaskeventilen. Flasken fyldes automatisk, og når den er fuld, slipper fyldestutsen af sig selv. Derefter går flasken videre til kontrol, hætten sættes på, og flasken vender via transportbånd tilbage til læsserampen, hvor den sammen med de andre fyldte flasker gøres klar til udkørsel til kosangasdepot. Der er altid et kosangasdepot i nærheden, også der, hvor de bor. Men der skal store lagre til for at kunne klare efterspørgslen. Hvor kommer kosangassen fra? Ja, for at besvare det spørgsmål, vil vi lige invitere dem ombord på en af de 13 kosangastankere, som henter gassen hjem. Må vi præsentere dem fra motortankeren Kitte Tolstrup. De cirkelformede tanke er typiske for kosangastankskibene. Der er travlhed ombord, før skibet skal sejle. Der er mange ting, der skal gøres. Ventiler skal lukkes til, rør- og slangeforbindelser skal fraspændes osv. Og tankene pejles for at se, om de også er helt tomme. Lad os lige inden afsejlingen kaste et blik på tanken i land. Kosangas har 5 fyldestationer i Danmark, plus det såkaldte oceanlager i Esbjerg, en havn, der er isfri hele året rundt. En medarbejder er ved at kontrollere trykket i en af tankene. Også industrien går ind for kosangas. Her oplægger man privattanke hos forbrugerne. Tankene fyldes fra en kosangas jernbanetankvogn, en tankbil eller direkte fra tankskib. Vi er ved at være klar til afrejse. Vi går op på broen, mens besætningen kaster trodserne. Kaptajnen står med hånden på maskintelegrafen, klar til at slå fuld kraft frem. Det er kaptajn Sørensen, der er fører af Kitte Tolstrup. En sømand har ikke meget tid til familieliv. Derfor har kosangas indført den ordning, at besætningen af og til kan tage sin familie med på rejsen. Vi glider langsomt ud af havnen. Rejsen er begyndt. På kompasset aflæses kursen. Kitte Tolstrup har ligesom de øvrige kosangastankskibe alle moderne hjælpemidler. Radiotelefon, radar, gyro osv. Vores første mål er Le Havre i Frankrig. Der er skumsprøjt for borgen, da vi glider ud imod åben sø. Vejret er så godt, som man overhovedet kan forestille sig. Solen glitrer ned over skib og hav. Vi skal nu ikke til at fiske tun. Det reb, de så stramme sig ud fra agterstavnen, er en loklinje. Med lokken måler man skibets fart. Lokkens omdrejninger aflæses på dette instrument. Der er et par måger, der følger os på vej for at sige farvel. Og så er vi i Rum Sø. Mågerne er blevet trætte og er vendt om. Rundt om os ser vi kun hav og atter hav.
Men i dag viser søen sig fra sin mest charmerende side. Og så er der jo dejligt ombord på sådan et skib, med den friske havluft strygende om ørerne, og lugten af saltvand, af skib, de ved, ny maling og tjære fra plankerne omkring sig. Der er nu også en anden lugt, der blander sig ind i billedet. Den kommer fra kabysen, hvor hovmester Nielsen er i fuld sving med maden. Sømanden har det strengt, siger man jo, og derfor skal han have god mad. Til daglig får man 2 retter til middag, til aften en varm ret plus smørbrød, og om morgenen bacon, røræg, kaffe og friskbagt brød. Men der kredses ekstra op i weekenden, så er der 3 retter til middag, og aftensmåltidet er ligefrem luksuriøst. Der drikkes også en masse kaffe og te, morgenkaffe, formiddagskaffe, eftermiddagskaffe osv. Der er også et par måger, der er opdaget, der spises ombord. Vi begynder at nærme os målet. Hvis nogen går rundt og tror, at sømanden kun synger sømandssang og spiller harmonika, mens han sejler, så må de tro om igen. Der er skam nok at gøre. Skibet skal holdes rent, der skal spules og skal males. Vi kan nu skimte den franske kyst. Over radioen har kaptajn Sørensen tilkaldt lodsassistance. Og det franske lodsskib kommer os i møde. En båd sættes i vandet. Lodsen er på vej. Den lille båd hopper som en korkprop hen over bølgerne og kommer op på siden af os. Lodsen kommer ombord og går direkte op på kommandobroen. Den franske kyst dukker op forude. På broen har lodsen overtaget kommandoen, og trikoloren blafrer lystig i vinden. Og efterhånden kan vi skimte husene og havnen. Vi sejler ind i havnen. Det er imidlertid ikke selve Løager, hvor der er vores mål. Vi skal blot gennem havnen og derpå via 2 sluser op ad en kanal til en lille by længere inde i landet. Vi sejler ind i den ene af sluserne og videre fremad. Ved den næste sluse får lodsen råbt en besked. Og så er vi i kanalen, der fører op til vores mål, Gonfreville. Vi skal passere 7 broer undervejs, så farten er ret beskeden. Gonfreville er opkaldt efter et gammelt middelalderslot, som hæver sig op over byen. Byens anden seværdighed er olieraffinaderiet, hvor vi lægger til. Et olieraffinaderi vil man altid kunne kende på den høje flamme, der som en fakkel brænder dag og nat. Kosangas er et forædlet produkt og fremstilles gennem de såkaldte krakningsprocesser, hvor den tunge jordolie spaltes i lettere produkter, blandt andre smøreolie, petroleum, benzin og kosangas. Opholdet her bliver ikke af lang varighed. Det tager kun cirka 8 timer og indtager en ladning flydende gas. I den tid arbejdes der udvendigt på skibet med malergrejerne. Der males altid på et skib. Og det er ikke bare et arbejde, der skal gøres.
De fleste søfolk sætter en ære i at holde deres skib så rent og pænt som overhovedet muligt. Så er vi klar til næste etape på vores rejse. Den går til Dublin i Irland. Nu er vi ude i Nordatlanten, men søen er stadig rolig, og solen skinner fra en høj, skyfri himmel. Bag os svinder Frankrigs kyst. Kaptajn Sørensen kalder Blåvand Radio for at få forbindelse med Kosangas i København. Hallo, Kitte Tolstrup. Blåvand kalder Kitte Tolstrup. Må jeg få Minerva 2400? Ja, et øjeblik. Mens han venter på samtalen, kigger han i radaren og beregner vores kurs. Ja, det kan også se på løjet. Der er også sådan noget støv ned på bøjet. Men det er også sådan noget. Der står på en lov, der er sådan noget støv. Kitte Tolstrup medfører et helt apotek for at kunne imødegå en eventuel nødsituation. I maskinrummet hersker der pinlig orden og renlighed. Maskinmester Madsen passer sine kære maskiner, som var det hans egne børn. Dagen går på held, og vi oplever et af de smukkeste tidspunkter til søs. Nemlig det øjeblik, hvor solen rødglødende synker ned bag horisonten. En måge, der står stille i luften, varsler storm, siger søfolk. Det varer heller ikke længe før dette varsel går i opfyldelse. Kitte begynder at rulle, og man må holde sig godt fast, mens skibet hugger sig vej frem gennem bølgerne. Da vi nærmer os Irland, passerer en stor fragtbåd os. Ude i horisonten spænder regnbuen sin bue over havet. Vi nærmer os Irlands kyst og kan efterhånden tydeligt se husene langs med kysten.
Det var ikke længe før vi er i Dublin, og ombord begynder man så småt at gøre klar til losning. Overalt hjemme som i udlandet, hvor der findes kosangas, er bogmærker og farver de samme, gul og blå. Kosangas-systemet har opnået meget stor udbredelse. I Irland er det McMullens Kosangas Limited, der forsyner samtlige depoter med kosangas. Kaptajn Sørensen har igen været i forbindelse med kosangas i København og fået besked om at gå til Rotterdam for at indtage en ny ladning og derpå vende tilbage til Danmark. Så vi er der til søs. Undervejs passerer vi en supertanker, der får vores eget skib til at minde om en dværg. Sejladsen går videre, og vi begynder så småt at spejde efter de hjemlige kyster. Vi møder en landsmand, og snart efter dukker Esbjerg Rev fyrskib op. Velkomstkomiteen består af et par måger. Vi står op langs Jyllands vestkyst, og da vi runder Skagen, møder vi Signe Tolstrup på vej ud. Vi hilser med flaget, og glider ind i Aarhus Bugt. Så er vi hjemme igen. Vi går til kaj i Aarhus Havn, og rejsen er endt.